Ja, så har vi fanget Christoffer Frederiksen. Christoffer, 7-1 over Esbjerg. Hvad skete der lige der? Jamen, det ved jeg sgu ikke helt. Vi får en fantomstart, ikke? Og så er det måske som om, det lukker lidt der. De kommer med et godt pres, som vi egentlig har okay styr på, og så bliver den arbejdet hjem derfra. Og vi scorer 7 mål. Det ene var faktisk bedre end det andet. Og defensivt lukker vi faktisk også rigtig godt af. Hvad har I snakket om inden kampen? Nej, vi skulle bygge videre på de sidste par kampe. Vi har haft nogle gode kampe, og ja, det er sådan set bare bygge videre på det og blive bedre hver dag. Ikke? Og så tror vi på det. Det bliver godt til sidst. Ja, så 3 sejre i træk i Herning, i Vojens og nu herhjemme mod Esbjerg. Det må give jer en enorm selvtillid. Det gør det selvfølgelig, men vi ved godt, at nu er den her kamp slut, og en ny kamp igen søndag i Esbjerg. Det ved vi fra sidste år. Det kan godt være en hård omgang, så det er bare at forberede sig til den næste kamp nu. Ja, for vi kan da ikke forvente at føre 6 eller 4-0 efter 6 minutter dernede. Jeg gør ikke i hvert fald. Nej, altså det bliver en helt anden kamp. Men det skal vi nok være klar til. Som noget nyt, så har Metalligaen i år kåret ugens mål. Du fik den fra sidste uge i Herning. Den kasse, du lavede i dag, den kandiderer vel også til måske at blive ugens mål, når vi kommer til mandag. Hvad tænker du selv om det mål, der er krav i for produceret der? Ej, det var sådan en rigtig roset mål, ikke? Ja, altså vi kommer godt afsted ind 2-1, og jeg prøver egentlig på at lægge noget til ham, så han kan skyde direkte, men han er en smart spiller, og han ser hullet det tilbage til mig, og ja, så er det bare at putte den i kassen. Og nu kommer der noget is ind over her fra nogle af holdkammeraterne. Du må ind og fejre sejrene. Tillykke med det, Christoffer, og held og lykke på søndag. Mange tak.